I CG Jensen er sundhedsordningen vigtig for os, fordi vi prioriterer arbejdsmiljø og sundhed og trivsel. Og derfor er det vigtigt, at vi har et sted, hvor medarbejderne, når det går galt, kan få hurtig hjælp. Medarbejderne er rigtig glade for ordningen. Det er nemt at gå til. Man behøver ikke en lægeerklæring. Man kan bestille tid via en app. I CG Jensen har vi morgengymnastik, og det er ud fra den filosofi, at ligesom sportsfolk varmer op, inden de skal lave en præstation, så skal vores medarbejdere også varme op, inden de skal ud og lave en præstation. Og det ligger i meget god forlængelse af hinanden, at vi både har morgengymnastik, og vi har sundhedsordningen til at supplere hinanden. Sundhedsordningen giver også mulighed for psykologhjælp. Og det, man kan jo godt have ondt i livet, enten ved noget, der er sket voldsomt i ens privatliv eller på arbejde. Og derfor er det en enorm stor hjælp, at jeg kan anvise folk til at ringe direkte. Og de kan snakke direkte med en sygeplejerske og få en tid. Og det er en ret stor hjælp for mig at sikre, at folk får en hurtig hjælp.